Hej! Okay, vi har lavet en kanal. Vi har lavet en video før på Emmas kanal, hvor det er, at vi skyder her. Og det var forrige år. Ja. Og det har vi tænkt os at gøre igen. Men hvis der er 50 abonnenter, vi ved godt, det ikke er så meget. Så kommer der en surprise. Så kommer der en surprise video. Subscribe og like videoen. Så nu skal vi lige lave... Du skyder dig. Jeg skyder dig. Okay? Altså, du skal have bolden. Og her er det mig. Okay. Du kan bare lige herovre. Du skal like og subscribe. Yes. Okay, så er det mig. Så må vi se, om hun har et godt slag. Og hvis der... Og det antal, der rører ned i, det må vi håbe på, at vi får så mange subscribers, hvis vi ikke allerede har det. Ja, så må vi skyde. Okay, der er ikke noget, der rører ned i nu. Jeg tror, jeg skyder heroverfra. Ej, der er ikke noget, der rører ned i nu. Så er det dig, Emma. Ej, Emma, nu stopper du. Nej. 6, 7. Vi går ikke så godt for at sige det, faktisk. Nej. Ja, så er det mig, Emma. Kom så. Nej, der er ikke nogen. Og vi vil helst gerne... Altså, der er ikke nogen... Ja, det er sådan lidt... Det var den hvide, så skal vi lige have den op. Så skal vi lige have den op, fordi den giver ikke nogen på. Nej. Så er det mig, Emma. Så starter vi lige her. Okay, den skal stå. Vi vil godt have en 15 og 9 her. Okay. Nej. Nej. Vent. Der er en der med. Den hvide var ikke. Ej. Så er det mig. Okay. Kom så. Skud efter 14 dernede. Kom så. Nej, jeg prøver at sige lidt. Nej, nu prøver jeg lige lidt svært. Wow. Ja. Er I klar? Okay, den kan ikke lykkes. Jo, det kan så. Nå, er det mig? Nu prøver vi altså lige her. Jeg kan Prøv lige... Nej. Ej, okay. Vi prøver lige hurtigt en gang til, fordi... Det var da ikke det så. Det var det ikke. Nej, det er mig. Så der. Nej, du er kun 4. Okay, hej!